Vi har om Athen, samfundet i Athen, og jeg forklarer om arbejde og produktion. Og i antikken, der var der mange, der arbejdede med for eksempel med landbrug, hvor de fleste de brugte håndkraft, eller jeg brugte ens arme og sådan noget, de havde ingen maskiner eller noget som helst. Så brugte man for eksempel, når man skulle plove, så brugte man sådan en art, hvor der kunne lave en lille ris i jorden, hvorefter man så kunne så, og det var også det, man selv gjorde. Og, og der var mange, der i antikken, de arbejdede på landbruget. Det var forholdsvis enkelt. Og ja, og det var også det, man levede af, eftersom man ikke havde så mange muligheder dengang. Og i byggeriet, der var det krævede også meget arbejdskraft, da man til den tid lavede mange store monumenter, f.eks. som paladser og templer. Og det er det, der brugte man marmor, som blev udhugget fra miner, hvor man har brug for arbejdere, og hvorefter det blev transporteret enten med hjælp af dyr eller skib, som også krævede personer. Og det man brugte dengang, det var meget med som for eksempel vindenergi, og ellers så brugte man mest bare det, man nu havde til rådighed som mennesker, hvad de kunne gøre. Og også nogle af de største virksomheder, man kender fra den gang, det var en, hvor der var 120 mænd, der arbejdede. Det var under den Peloponnesiske krig, hvor man lavede skjolde til soldaterne. Ja, og det skal også lige sige, at til landbruget, så da man ikke havde nogen maskiner, og det var alt for hårdt at lave alt arbejdet selv, så brugte man også meget dyr. Altså trækdyr, som okser, æsler og muldyr, da de var nemme sådan at få i arbejde. Nu skal vi til slaver. Man ved, at der blev brugt slaver. Og de 120 mand, som Christoffer snakkede om lige før, som arbejdede på en af de største virksomheder, det har højst sandsynligt også været slaver. Og vi skal nok også regne med, at de arbejdere, som arbejdede i minerne, nok også har været slaver, som enten har været krigsfanger, eller nogle fremmede mennesker, der er blevet købt på et slavemarked. Men man er faktisk ikke sikker på, hvor mange slaver der har været, fordi det står der ikke nogen steder. Der er ikke rigtig nogen, der har vidst noget. Og det har faktisk også, det har nok højst sandsynligt vekslet meget fra by til by, hvor mange slaver der har været, og om man brugte slaver overhovedet, og om det var nødvendigt. Og under den Peloponnesiske krig. Ja, der fortsatte man med at bygge på Akropolis. Og her har man så set både frie mænd og slaver arbejde side om side, og højst sandsynligt også få den samme løn. Men forskellen her har så været, at slaverne har skulle aflevere sin, hvor at, de frie mænd har kunne beholde den. Men man kan heller ikke se, hvor mange slaver, der har arbejdet i landbruget. Men de små landbrug har nok ikke rigtig brugt nogen, da det er svært nok at forsørge sig selv. Men de har måske brugt en eller to. Ellers sådan, grunden til, at man ikke rigtig har noget regnskab på, hvor mange slaver der har været, det har været fordi, at oldtidens forfatter ikke har ment, at det var nødvendigt at skrive om slavebrug. Ja, det var det.